Altså, what? Har alle deres pas? Ja, det er fint, så klar. Min familie er erobret England i skibe som dette. Thank you.
have ran the jump for. Oh, it's worth being wet. Det ville være sådan, så jeg godt klar over, at de hører til hernede, ikke? De vender tilbage over et år, ja. Men de kan jo godt blive forvist, at en er større, ikke? Kan du nære en dag ud til dig? Kan du nære en dag ud til dig? Om tre bæs. Om tre bæs, ja.
Go with the laser, huh? Marvelous! Beautiful! That's fun!